god aften. Ja, så kom reglerne omkring øh, corona og fitnesscenter. Øh, I løbet af dagen har der været sådan lidt et bøvl frem og tilbage omkring, øh, om hvad, er det dækket, hvad for nogle regler, der ligesom var gældende. Om man skulle der på indenfor, skulle man ikke på med maskinerne, hvad det, hvis man sad ned, hvad det, hvis man gjorde dit og dat. De er nu blevet specificeret, har kulturministeriet gjort over for BT'sen, som jeg kan læse det her. Og det er følgende. Man skal have one bit på, det er så kun, du åbner døren og går ud til omklædningen. Når du så rammer omklædningen, kan du sætte af. Når du så går ud og træner, skal du ikke have noget på. Og når du så øh, er færdig med at træne, går ind i omklædningen, går i bad eller henter dine ting. Når du så går ud af omklædningen for at gå ud af hoveddøren, så skal du så have mundbind på. Så det for hos os, er for os, at det er de der cirka 15 meter den ene vej, og 15 meter den anden vej. Og, øh, hvad hedder det, uden at tage nogen sådan, stilling til sådan for alvor, hvor øh, men hvordan det ligesom er, så virker det jo sådan mærkeligt og ulogisk. Men I må selv gøre ligesom jeres stilling op. Så, hvordan kommer det til at foregå? Vi kommer til at gøre følgende. Vi kommer til at lægge ved indgangen øh, en masse mundbind og visier. Visierne kan vi løbende, øh, vil vi løbende spredt af. Vi laver en kasse til, dem, vi kan smide dem ned i, og så øh, når I går ud af døren. Vi skal så nok sørge for den mundbind hvad jeg vil anbefale, at I bruger visirerne så meget som muligt, fordi det er sådan miljømæssigt mest forsvarligt, øh, i stedet for at man bare høvler mundbind ud af i skraldespanden. Ja, det er vel det. På trods af, hvad vi ligesom så i udsigt, så er det jo egentlig måske meget sådan billigt sluppet. Øh, det synes jeg egentlig, hvad hedder det, øh, ja, det er det. God aften.